Nu skal vi kigge på vinkler og vektorer, og det har øh, særdeles noget med prækproduktet eller skalarproduktet at gøre. Så vi øh, starter med at postulere nogle lidt andre udgaver af skalarproduktet, nemlig prækproduktet, som vi også kalder skalarproduktet. Øh, det er et tal, som sagt, og man siger A-prækket med B, eller skalarproduktet af A og B, men man siger altså ikke A gange B. Prækproduktet kan også skrives som og her kommer en ny udgave. A prikket med B er det samme som længden af ganget med længden af B gange med kosinus til vinklen imellem dem. Og det er altså den spidse vinkel imellem dem. Vinkelen kan man så isolere den her del af det, hvis man har lyst, ved at dividere med længderne af A gange længden af B, så får man et udtryk for vinklen mellem de to, eller kosinus til vinklen mellem de to. Her ser vi jo lige, at, øh, at når kosinus til vinklen er 0, Ja, der er ingen af længderne her. Altså, vi går ud fra, at øh, ja, det skulle man måske lige starte med, at øh, de her to vektorer, det er enlige vektorer. Det vil sige, at der, de har ikke længden 0. Og det vil sige, at de her produkter af længderne her, det er ikke 0. Det vil sige, at hvis det her giver 0, ja, så giver hele det her 0. Den eneste måde, hele den her prøve giver 0 på, det er, hvis prikproduktet her giver 0. Og hvis kosinus til vinklen giver 0, så er det fordi, at der, den er 90 grader. Ergo kan vi altså se, at øh, hvis, hvis prikproduktet er lige med 90 grader, så er vinkel, eller hvis prikproduktet, øh, skalarproduktet mellem a og b, mellem to vektorer, er lige med 0, så er vinklen 90 grader, det vil sige, så er de vinkelrette. Det er det, vi har herovre. Det er en vigtig ting, det kommer man til at lave masser af opgaver med. Øh, desuden kan man se, at hvis det her tal er større end 0, altså positivt, den her skalarprodukt her er positiv, ja, så har vi et tal, der ligger mellem 0 og 1, og så er vinklen spids, hvis vinklen her, eller prikproduktet her er negativt, så har vi en stum vinkel, og så er der altså ikke den spidse vinkel mellem, men, så er der en stum vinkel mellem vektorerne. Yes. Vi husker lige vores oprindelige definition af, hvad et skalarprodukt er, nemlig x-koordinat gange med x-koordinat plus y-koordinat gange med y-koordinat. Her er der et klassisk eksempel på en opgave, man kunne blive stillet, som hedder for eksempel, at vi får at vide, at de to vektorer A og B er vinkelrette, og så skal vi bestemme K, som så er det ene, ko eller ene af, de, af koordinaterne til de her to vektorer, vi har. Så derfor så ved vi, at fordi de er vinkelrette, så ved vi, at prikproduktet er 0, så vi regner prikproduktet ud, og så ser vi altså, at det er første koordinat gange første koordinat, det er altså 3 gange K, plus anden koordinat gange anden koordinat, altså y-koordinat gange y-koordinat, det giver 2 gange minus 2, og det skal være lige med 0, så får vi altså ligningen, der hedder 3k minus 4, det er lige med 0, og så kan vi isolere og finde k. Så har vi fundet netop den k, som gør, at a og b står vinkelret på hinanden. Klassisk eksempel. Godt, øh, nu vil vi sådan set gerne øh, bevise øh, den her sætning, vi har lavet. Altså den her med, at øh, den her oprindelige sætning, vi havde heroppe, den som vi påstod, den der, den vil vi gerne bevise og det kommer her. Vi tegner de to vektorer A og B med samme udgangspunkt, sådan her A og B, og så er der en vinkel imellem her, og så tegner vi også lige vektordifferencen mellem de to, som så er A minus B, fordi den slutter der ved, eller starter der, hvor det vi trækker fra, og går over til det vi trækker det fra til B. Så det er den diagonal. Så det er altså differensen, og så har vi altså en trekant. Og det er jo altså en trekant, der har sidelængden. Den her sidelængde, den er længden af A, den her er sidelængden af B, den her er sidelængden af vektoren, der kommer frem, når man siger A minus B. Så, og så har vi en vinkel V her. Og der kunne vi altså bruge cosinusrelationen her, hvis der vi har sådan en trekant her. Så svarer det til at den her side, vi gerne vil have fat i, og så har den noget med den her side her at gøre, så vi vil gerne regne den der ud, og den hedder altså A i anden, og det får man ved at sige B i anden plus C i anden minus 2 gange B gange C, gang cosinus til så får man den der Og det er sådan så det, vi skriver her. Det er den samme trekant, vi har her. Så vi har vinklen hernede, og det er den der side, der står overfor. Så det her det er altså vores side herover. Så det vil sige, længden af den her i anden, H, længden af den, der, den her i anden, er lige med længden af den her i anden, plus den her i anden, minus to gange længden af den der, gange længden af den der, gange cosinus til den her vinkel, der står over for den side, vi gerne finde. Det er det, cosinusrelationen siger. Uh, nu skal vi lige kigge på det der Fordi at det, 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 det skal vi lige have udredt Hvad betyder det uh, Og der havde vi jo tidligere At uh, længden af en vektor i anden Det var sidste gang uh, Er lige med prik, uh, vektoren prikket med sig selv Og vi havde desuden uh, Den kumulative lov Så at A prikket med B var det samme som B prikket med A Så vi tager lige og kigger på venstre siden her Den her side den ud, udfolder vi lige Så vi ved at det der, længden af a b vektoren, det er jo en vektor. Længden af den i anden, det er altså prikket, den her vektor, der kommer frem med det her, prikket med sig selv. Så den der, prikket med den der. Og husk, at det her det er altså vektorer. Og vi har også lavet den, den distributive, distributive lov, som betyder, at der altså, vi må gange igennem parenteser, det beviste vi sidste gang. Så det bliver a prikket med a, a prikket med minus b, det der står her minus b prikket med a står her og minus b prikket med minus b og det giver altså plus b prikket med b så vi ved at a prikket med a det giver længden af a i anden og b prikket med b det giver længden af b i anden og så har vi så den her det her har vi så to gange fordi det sagde den kommutativ lov så der var ikke nogen forskel på rækkefølgen, når man prikkede. Så den har vi altså to gange. Så den her lille venstre side herover kan omskrives til det her lange udtryk. Godt. Så hele det her oppe nu, det det, der står her, kan nu med indsættelse af det her på venstre siden, det her, der er blevet skrevet ind på venstre side, kan vi så skrive, og så ser vi, at der står optræder A i anden, længden af A i anden, plus længden af B i anden optrædet på begge sider, så det trækker vi fra, og så bliver der det her tilbage på venstre siden, og det her tilbage på højre side. Og det skriver vi op, så kan vi dividere på begge sider med minus 2, og så står der sådan set det, vi var på jagt ved. Nemlig at prikproduktet mellem A og B også kan udtrykkes som længden af A gang længden af B gang kosinus til vinkel mellem dem. Og så kan man så isolere kosinus til vinkel ved at dividere på begge sider med længden af A og længden af B, som jo er tal. Så vi har lige arbejdet med, at da vi udforske, det vil sige at gange to vektorer, øh, og, og, det har nogle specielle regler, men, men, her dividerer vi jo, altså så at så vi ved sådan set så ikke, hvad vi vil sige at dividere mellem vektorer, men det gør vi heller ikke, fordi det er længder, som jo er skalar, som vi dividerer på begge sider, så det kan vi godt, det er fint. Så, hvis vi skal beregne vinklen mellem to vektorer, så kan det altså beregnes ved hjælp af den her form, som jo blot var en omskrivning af den der form, vi lige beviste. Øh, så det kunne man forestille sig, at vi havde vinkel A her, der hed 1 over 4, og vi havde vinkel B, der hed 4 over 2, og så var kosinus til vinkel, altså prikproduktet A prikket med B, det med længden af A gang længden af B. Prikproduktet det er 1 gange 4 plus 4 gange 2, det har vi her. Længden af A, den er jo så 1 i anden plus 4 i anden, 1 i anden plus 4 i anden, kvadratråden af det, og ganget med længden, og der kommer mange til at skrive plus der, det er altså ganget med, gange med længden af b, som er 4 i anden, plus 2 i og så altså kvadratroden af hele det. Øhm, det her det giver 4 plus 8, som der står. Længden af den her giver 1 plus 16, det giver kvadratrod 16, og det her det giver 16 plus 4, det er 20. Så det vi får er altså 12 divideret med kvadratrod 17 gange kvadratrod 20. Lad os lige prøve at tage en og regne det ud. Så 12 divideret med og så skal vi lige bruge en parentes, tror jeg. Øh, 17 kvadratrod gange 20 kvadratrod. Parentesen er slut. Det gav 18 et eller andre, og så gav det hele 0,65. Så det her, det er altså lige med 0,65. Nu skal vi huske, at det er jo ikke vinklen, vi har regnet ud nu. Så vi ved altså, at nu at cosinus til vinklen, den er lige med 0,65. Den er lige med 0,65. Og så skal vi altså omdybe det, så at vinklen er altså lige med cosinus i minus første til de 0,65. Og så skal man lige huske på sin lomregner, at man skal regne i grader. Så det tjekker vi lige. Den står på DEG, det er rigtigt. Ellers så kan den stå på rad, og det er ikke godt. Og det er grad, det er endnu værre. Sådan der. Og så skal vi tage den inverse kosinus, og det skal være altså i den her, skal vi ind i. Og her står der bare kosinus, så skal vi lige trykke den der, og så inverse kosinus til det. Så får vi vinklen til 49,4 grader. Og så husk at skrive grader på. Sådan der. Øh, og hvis man vil gøre det i GeoGebra... Så gør vi. Det kan vi lige se. Nej, jeg tager et billede af den her. Øhm, først så skal vi etablere vores vektorer. Hvis der er, vi gerne vil kalde dem A, så kalder vi dem A her. Øh, A lige med vektor. Min computer har en tendens til at skrive rigtig, rigtig mange bogstaver ad gangen. Øh, og vi kan bare bruge startvektorerne. Så vi sætter den bare ud til et punkt. Og det punkt hedder så 1,4. Og husk, at der er alle punkter. Selv det, når vi skal skrive en punkt, så skal den have en parentes. Så det kan godt være, at det selv er løbet, at der er dobbelt parentes. Men det skal der altså være. Så laver vi en anden vektor her. B. Den hedder vektor. Vektor til et punkt. Og det punkt hedder så øh, 4,2. 4,2 Sådan, så har vi de to vektorer Og nu kan vi så regne vinkel Og der kan vi vælge den der hedder vektor vektor og den ene hedder vektor A, den anden hedder vektor B, og så fandt den den der vinkel. Ikke også? Øh, det kan vi se. Og det er jo ikke den vinkel, vi skal Man kan selvfølgelig sige, at man kan finde den spidse vinkel mellem dem ved 360 minus de to. Man kunne også bare bytte om, sådan som regnet fra B til A. Sådan der. Yes. Det er sådan, det foregår. Og husk nu, at hvis der er, at man skal dokumentere det her i en regneopgave, så havde det været smartere at skrive... Altså vektorerne kan man godt have stående over i, i kastvinduet her, men det er bedre at arbejde her og så skrive vinkel. Og så skrive BA. Sådan der, fordi. Og så bliver den selvfølgelig grim. Øh, men der kan man lige gøre sådan der. Hov. Hvorfor regner den vinkel sådan der? Det var da besønderligt. Det var da en besynderlig ting. Og vent lidt. Ja, den regner den selvfølgelig radianer. Øhm, det må man så lave om. Hvordan gør man det? Det kan jeg faktisk ikke huske. Det er noget over indstillinger. Lad os lige prøve at sætte det. det. Det kan altså godt være, at jeg ikke øh, gør det lige nu, men øh, <laughs> se. Den står, at den regner i grader og ikke i radianer, men det har den altså lidt ballade med. Nå, okay. Men øh, det er selvfølgelig en far, når man gør det her over. Øhm, besværligt. Nå, så må man bruge den der for det er også fint nok, den skriver. Hvis man bare husker at skrive, hvad det er for en kommando, man har brugt, så er det fint nok. Yes, det var det.